Vel så, Blokøen, og velkommen tilbage til en episode af Snipper Nation. Som I kan se, så har jeg lavet et, jeg har fået det flyttet den grimme japser, som jeg engang havde stået her og lavet et fucking sejt showroom, noget lignende. Det er ikke helt færdigt. Og så har vi fået kopien ud at køre igen, langt om længe. Det er vi jo blevet nødt til, eftersom at politiet valgte at konfiskere, beslaglægge den anden bil. Ja, men som sagt, så kan vi lige give en lille opdatering af det, fordi det ved jeg, der er jo rigtig, rigtig mange af jer, der spørger om. Og jeg gider ikke at svare på hver eneste besked, der er, så det er nemmere at gøre det sådan her. Men politiet, de har fulgt med på diverse TikToks og min YouTube-kanal. Og det har resulteret i, at der er 7 biler, der er blevet beslaglagt, og 8 personer sigtet. Så det vil sige, at politiet de prøver på nu at gøre sådan, så vi bliver taget for vanvidskørsel. Så det vil så sige, ja, en bøde på hvad? Rigtig mange penge, hvis der vi bliver taget i det, og så videre, så videre, så videre. Men vi har heldigvis snakket med Hire & Cars, så kæmpe shoutout til dem, for de hjælper os med at komme til bunds i det her. Og det er virkelig rart, at der er nogen, der gider hjælpe i den her sag, og nogen, der har lyst til at ja, hjælpe os, så vi alle sammen kan stå sammen. Jeg har haft rigtig dårlig smag over, at jeg har fået mine venners biler beslaglagte. Det har jeg ikke haft det super godt med, men så mange af dem, der har sagt, så at hvis jeg ikke havde filmet det, så var der bare en anden, der havde filmet det. Og i slutningen af dagen er det jo vores allesammens valg, selvom at køre ud og lege de ting her i Mexico. Og det skal vi jo huske på, at vi har kun gjort det i Mexico, ikke i Danmark. Fordi vi har stadig en chance. Og ja. Men alt i alt, så kom politiet her klokken, jeg tror en 2:30 om natten. Og der var 6 betjente, som vækkede mig og kastede mod sengen. Så tvang de Michelle til at stå nøgen og klæde om foran den. Hvilket så ikke var så mega sejt. Og så spurgte de så ind til en hel masse, bla bla bla, så kun, eller beslaglagde de min kamera, min telefon og min computer. Og det har jeg lige fået tilbage i dag, så derfor kan jeg lave en vlog langt om længe, fordi at, jeg har en masse godkendelser, totrins godkendelser for at komme ind på mine ting, så der ikke er en af jer, der kunne tage min YouTube. Men altså, de kom der, og så kom de ind om natten, og så kom de ned i garagen, hvor de så den hvide bil, og den har de så taget. Den er ikke konfiskeret, den er kun blevet beslaglagt. Så der er en rigtig stor chance for, at jeg kan få den tilbage, men der er også en stor chance for, at jeg aldrig får den tilbage. Uanset hvad, er jeg faktisk lidt ligeglad, jeg vil bare gerne beholde mit kørekort. Men for nu, der skal vi finde ud af, hvad der skal ske med YouTube'en. I hvert fald så kommer vi ikke til at filme i Mexico mere. Fordi det mener det danske politi ikke, at man må. Og det gider vi ikke være en del af. Så vi kommer nok til at filme en masse træf og garagehygge og diverse lovlige events, der nu engang er i DK. Og så må vi se, hvad det bringer hen. Og med alt det opdatering omkring bilen og kørekort og bla bla bla, jeg skal nok opdatere løbende, når jeg ved noget, men lige nu der ved jeg altså ikke noget som helst. Jeg kan ikke sige noget, jeg ved ikke noget, så min bil er her ikke. Om den kommer tilbage eller ej, det ved jeg ikke. Vi må håbe på det bedste. Vi krydser fingre med de fingre, vi kan, og så ser vi, altså i slutningen af dagen, så er det jo kun en bil. Vi kan altid lave en ny, og vi kan altid købe en ny. Om ikke andet, så må vi jo lave noget endnu sejere. Og for nu har vi fået kopien ud at gøre, så den er klar til at komme til diverse træf og shows og bla bla bla. Jeg har været til et par, og jeg har snakket med nogle rigtig seje drenge, jeg skal ud og chill med og køre tur med, så det skal I glæde jer til, så det skal nok blive godt. Så nu venter vi bare på, at sommeren kommer lidt mere møde, og at det bliver lidt varmere, så får vi noget mega fed content. Men altså, jeg takker rigtig mange gange for alt jeres sindssyge støtte på Instagram, jeres Snapchat, Facebook, beskeder, helt ordet. Det betyder en hel del, og det er fedt at se, hvor mange der hjælper og støtter i den her sag, selvom man har lavet den dumt. Men nok om det.
Jeg tror ikke, der er så meget mere at sige. Men vi kan da filme lidt garagehygge, fordi at vi er faktisk i gang med en hel masse lige derhen med Balusbil, som også skal med til DOB. Det skal min nok ikke. Men der skal vi også have fundet ud af noget. Hvad skal jeg gøre til DOB? Jeg har en 46. Jeg kan ikke rigtig køre i den. Jeg har 36'eren. Det er rigtig at drifte i den. Så det kunne, ja, så skulle man lave noget andet, men det føler jeg heller ikke for lige nu. I hvert fald, vi skal finde ud af noget til DOB. Det er en plan. Og så, ja, så må vi finde ud af det, så videre. Men i hvert fald, så i næste video, der kan I få en garagevlog. Fordi vi er i fuld krig her. Og det kan I også se, vi har fået gjort og rullet det lidt op. Nu kan I kun se det lille rum her. Men der skal vi til at lave det mega sejt, og have lavet sejt lys og sådan noget, så det bliver fedt derinde. Men ja, nok om det. Der var i hvert fald en lille opdatering, så må vi se, se hvornår der sker noget mere. I hvert fald så, tusind tak til alle sammen, og tusind tak til Hej & Cars. Det er super fedt, de gider hjælpe. Og det er de fedeste drenge, der bliver. Så er jeg ved at foreslå, at I går ind og støtter dem. De hjælper alle os andre i svære situationer. De har hjulpet rigtig mange indtil videre. Så de fortjener al den kærlighed, de kan få. Og ja. Til alle jer, som der har været virkelig bange. I skal ikke være bange mere. De har taget de biler, de kunne tage. Og de har ikke nok bevis af min YouTube. Det kan jeg afsløre. Og til politiet, der ser med. Fuck ja. I skal ud og løse noget rigtig kriminalitet. I skal ikke kigge her. Det er ingen grund til det. Vi laver intet ulovligt. Vi har kun kørt i Mexico, og sidst jeg tjekkede, må man gerne køre i Mexico. Men imens i gang, så smid lige like. Også politiet, I må også gerne like. Og hvis I så lige subscriber til kanalen, så hjælper det mig en hel del. Og så bliver jeg mega glad. Og om ikke nok mand, så ses vi næste. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my sorrows. Drowning my sorrows, be better tomorrow. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25, I'm thanking God for